Så skal der laves dansefilm. Filmlinjen hjælper dig og resten af filmholdet med at lave en dansefilm, ligesom professionelle filmfolk vil gøre det. En dansefilm skal kun vare 1 minut, så der er tid til at fokusere på de virkelig lækre bevægelser og billeder. Og så stopper du bare. Bræt. Alle på holdet har fået en funktion. Der er 4 funktioner på dansefilmen. Danser, koreograf, fotograf og production designer. Danserne finder frem til bevægelser, der udtrykker filmens tema. Production designeren finder de rette rum og kostymer. Fotografen filmer filmen, og koreografen instruerer og har overblik over hele produktionen. Det første, du skal gøre, er at se funktionsportrættet, som giver et overblik over dit arbejde. En koreograf beskæftiger sig med alt det, der har med dans at gøre. I forproduktionen skal I starte med at finde ideen og den visuelle stil til jeres film. Når I har gjort det, skal scenografen finde en location og skaffe rekvisitter og finde kostymer. Danserne skal udvikle en koreografi, og fotografen laver et fotostoryboard over de forskellige billeder, I vil have med i filmen. Koreografen følger med i alle disse opgaver og sørger for, at det hele passer sammen og følger filmens samlede udtryk og vision. Når alle på holdet har udført sine opgaver i forproduktionen, er I parat til at gå på optagelse. Kamera. Kamera kører. Værsgo. Ja, tak. Når I er færdige med optagelserne, skal holdet i gang med postproduktionen. Her vælges de bedste takes fra optagelserne og klippes sammen med musikken. Mens der klippes, kan nogle af jer måske nå at lave en plakat for filmen. Til allersidst eksporterer I den færdige film og uploader den til filmlinjen. Filmen er skjult, indtil jeres lærer har offentliggjort den. Når det er sket, får I jeres egen produktionsside, og I kan dele den med jeres venner og familie. Nej! Yes, de er færdige!